Steen, der har nok været nogle spekulationer om, om du genopstillede som borgmesterkandidat, der er jo valgt her i 2017 november. Kan du fortælle lidt om, hvad har gjort, at du stiller op igen? Ja, men jeg har selvfølgelig spekuleret over det hen over sommeren, og efter nogle overvejelser, så kan jeg se, at jeg har stadigvæk kræfterne i behold. Jeg er fuld af, at vi gør, og jeg mener stadigvæk, at jeg kan lave en positiv forskel. Og derfor har jeg været afklaret, og derfor har jeg nu meddelt min partifinding, at jeg er parat til at tage 4 år mere, når vi kommer til november 17. Der må alligevel altså, der må have ligget en masse tanker bag det. Det gør der. Nu er det jo ikke første gang, jeg skal tage den beslutning. Hvis jeg bliver valgt igen, så skal jeg jo starte på min 9. periode som borgmester i Middelfart. Så jeg har prøvet det før, men der er jo forskellige udfordringer fra gang til gang. Det, jeg har taget ligesom lakmusprøven på, det er, brænder du for Middelfart Kommunes udvikling? Og det kan jeg mærke, at hver eneste dag, jeg står op med sengen, så står jeg op til et af de bedste job, der er. Det er afvækstende, og jeg synes også, at vi kan i godt samarbejde i Middelfart Byrådet, så har vi skabt nogle resultater, og det samarbejde mellem partierne i Middelfart Byrådet, det vil jeg stadigvæk gerne stå i spidsen for, og jeg synes, at vi har skabt resultater. Vi ligger jo i top 4, når vi har Dansk Byggeri Erhvervsklimaundersøgelse, top 10, når vi spørger Dansk Industri Erhvervsklimaundersøgelse. Her lige bag ved os, der bliver der bygget lejligheder til nye borgere, der kommer til kommunen. Vi er inden for et år, skal vi indvie et nyt center i byen med forretninger, med 41-42 boliger, 3 tårne, et nyt rådhus. Jeg synes, at hvis man sådan skal tage en prøve på, har vi skabt resultater i Middelfart Byråd, det har vi, og det der, det vil jeg stadigvæk gerne være en del af. Så det er sådan lidt passionen for, at så længe du kan bidrage, så melder du dig gerne ind igen? Nu har jeg i hvert fald meddelt, at jeg stiller op, og jeg stiller mig til rådighed for de næste 4 år, som starter først om 1,5 år, vi skal jo frem til november 17, før der er kommunalvalg, men der skal jo ske nogle formelle ting, og Socialdemokratiet, de skal udpege deres spidskandidat her om 3 måneder, og derfor er jeg nødt til at meddele til min partiforening, at hvis de er interesseret i det, så stiller jeg mig til rådighed for en ny periode. Så skulle du have tak, så kan vi sige, nu er det da i hvert fald officielt. Det er fint. Selv tak.